Grundlov for Grejsdalens Efterskole. Paragraf 5. Indholdsplanen danner rammen for det gode efterskoleliv på GE. Rammen fastsættes af skolens medarbejdere, blandt andet i indholdsplanen. Denne ramme er ikke til diskussion. Vedtaget. Jeg har haft sådan en travl dag i dag. Ja, det startede jo allerede her klokken 7:15 i morges. Godmorgen. Du har glemt at redde sengen. Normalt kan jeg altså ikke så godt lide iPads. Og i dag, da jeg skulle ind og give en besked til Brian, der blev det bestemt ikke bedre. Det er gået team, det er gået samarbejde, samråd, lokalitet. Ja. Brian, jeg skal... Daniel, spiller du? Det ser sjovt ud. Og Daniel tog sin leverpostejsmad og gik væk fra spisesalen med. Og han kom for sent til time. Og han kom for sent til middag. Og han kom slet ikke til valgfag. Og han kom for sent til aftensmad. Og han var ikke på sit værelse i stilletimen. Og han ville ikke gå i sengen. Og så, da jeg skulle rundt på aftenrunde... Sig mig, Daniel, hvad laver du her? Jeg skulle tisse. I hallen? Ja, jeg går i sjovsen. Hold op, mand, hvor er du dårlig til natterand. Efter en travl dag har jeg nu endelig fået ryddet op. Jeg har fået tjekket alle skolens rammer igennem. Nu må vi jo se, om han får lov at komme tilbage. Som elev på GE har du skrevet under på en skolekontrakt, hvor du med din underskrift siger ja til at indgå i den ramme, som indholdsplanen danner for livet på GE. Vedtaget.